Kom indenfor. Hej. Hvad hedder du? Jeg hedder Anna. Velkommen, Anna. Sæt dig ned. Tak. Hvad kan jeg hjælpe dig med i dag? Jeg har problemer med mine øjne. Hvad er problemet? Jeg kan ikke se så godt. Hvornår begyndte det? For nogle uger siden. Er det værre om aftenen? Ja, lidt. Har du smerter i øjnene? Nej, ikke rigtigt. Har du tørre øjne? Ja, nogle gange. Arbejder du ved computer? Ja, hver dag. Hvor mange timer? Måske 8 timer. Okay, det er meget. Vi laver en synstest nu. Okay. Dæk det ene øje. Sådan. Ja. Kan du læse bogstaverne? E. F. P. Godt. Prøv næste linje. Det er svært. Det er helt normalt. Nu det andet øje. Okay. Er det bedre eller værre? Lidt bedre. Du har lidt nedsat syn. Okay. Du har brug for briller. Okay. Kun til afstand. Det er fint. Har du haft briller før? Nej, det er første gang. Vil du have dem hele dagen? Nej, kun når jeg arbejder. Det er en god idé. Husk at tage pauser. Okay. Kig væk fra skærmen hver 20 minut. Det vil jeg gøre. Brug også øjendråber, hvis dine øjne er tørre. Tak. Jeg skriver en recept til dig. Tak. Du kan købe briller i en butik. Okay. Har du spørgsmål? Nej, det er fint. Hav en god dag. Tak i lige måde. Farvel. Farvel. Tak fordi du så med. Giv videoen et like. Og skriv gerne i kommentaren, hvilket emne du vil se næste gang.
Vi ses i næste video.